Ej. Ej, prøv lige se. Prøv lige se herovre. Vi skal bruge det hele. Prøv lige se herovre. Nej, der hænger to ben, hvor ulækker. Ej. Jeg tror, vi smider ham her, Gustav, herind. Jeg smider lige et ben på grillen. Gutter. Ej, det er ikke særlig godt. Ej, vi skal have den her færdig nu. Vi skal have lavet en hylde færdig. Ja. Og så kan vi klikke her for at se, hvad vi også kan få lavet her. Ja. Jo, den her. Vi skal have fået lavet sådan en her, som kan samle vand. Der mangler nogle sten. Men så er det godt, at vi har fået lavet den her. Nu bliver der mørkt. Det var en mørk og stormfuld aften. Ej, det er virkelig mørkt. Tag det der, jeg har hugget, hvis det er. Gutter, nu har vi jo ikke fået lavet den her base færdig. Nå jo, den er næsten færdig. Den er næsten. Det er det, vi siger. What? Jeg kan ikke se en ski. Nå nej, du skal have din lighter frem. Ja, den har jeg også taget frem nu. Det her, det er et mærkeligt spil. Så man kan hugge på tre, og man kan gøre det ene og det andet. Vi mangler to brædder. Okay, jeg har fælder her. Den kommer ned! Den kommer ned! Timbers! Timbers! Og vi kan samle... Når du smider dem på bål, så får du deres skeletter. Ah! Lækkert. Vi er færdige! Ej! Sådan. Det er sådan velkommen til The Crips. Welcome, okay. Welcome to The Crips. I dag der skal vi se hvordan Fondok, Gox og Checkstand bor. Velkommen til. Som I kan se, så jeg sover her med de to puder og alle bladene. Jeg ved ikke hvor I står, men jeg sover her. Hvor sover vi, Christian? Jeg tager heroppe ved vinduet. Okay, hvis jeg tager herovre i hjørnet, der er nok mere sikker, tænker jeg. Hov. Der er lyd udenfor. Jeg tror, det var mig. Nej. Kan du høre det der? Hvad nu? Jeg kan høre Kan du ikke høre ham? Sluk deres lighter. Jo, jeg kan. Sluk lighteren. Der er en derude. Shh. Jeg tror lige, jeg går herned. Ej, jeg har kuldegysninger. Nej, ikke åben. Jeg kan høre dem sige lyde. Jeg var nødt til at drikke med alkohol. Fugl, hvad laver du? Gå med dig. Gå med dig. Hvorfor er I fugle på hænderne? Gå. Nej. Er de der stadigvæk? Ej, jeg har ikke min øks længere. Eller hvad? Har jeg? Hvor? Jeg var sådan der. Er de her? Er det jer, der laver noget? Ja. Okay, godt nok. Kan vi sove nu så? Hvad skal du? Kan man sove her? Ja. Ja, okay. Sæt. Sådan den der. Huh! Okay. Det var simpelthen... Det var en forfærdelig nat. I didn't like that. Har I stadig lidt i vejen, eller hvad? Hvor var der en lige ude. Grunk! Okay, drenge, hvad siger I til at komme på eventyr så? Ja. Jeg tror, det lyder som en god idé. Men vi skal have noget mad med. Jeg synes, vi... Nej, det kan vi ikke. Men vi skal have noget mad inden. Ja, men jeg vil sulte det her. Vi skal have noget morgenmad. Dried meat? Men du kan da bare spise det her. Jeg tager lige et stykke ben. Et stykke ben. Der er en dum æren. Jeg dræbte det søde æren. Det er jeg ked af. Og så er jeg tørstig. Ja, men vi skal stærke finde det der. Ja. Godt, du siger det. Hvorfor ligger der et ben der? Det er mit! Det hedder ben med ulækkert. Uka, buka. Hvorfor kan jeg ikke hænge det her meat op? Nå, det kan jeg bare ikke. Står du med en hånd? Du har en hånd i hånden. Nej, det var ærnekød. Ærnekød? Ja. Hvad sker der? Er der nogen, der brækker sig? Ja, det jeg tror jeg... ikke så godt. Jeg tror, han spiser de der... Spiser du et ben?
Okay, jamen, inden I, hvis I trykker B, så indenunder, ja, der er noget, der hedder stats, så kan I se, hvordan, hvis I nu har nogle conditions, eller... Stats, vores, hvor er det henne? Jeg har noget, der får load. Fjerde længst til højre. Ja. To do. Nå, der! Day survived, currently feeling good. Sanity. Vi har kun overlevet en dag. Okay. Nej, okay, I er... Hvad? Ja, det er jo nok fordi, han har spist kannibalisme-kød. Hmm. Så har du overlevet 4 dage, eller hvad? Hvad? Hvor mange dage har du overlevet? Har vi ikke alt? Jeg har overlevet en. En dag? Men ej, nå, jeg... okay. Ja, I har overlevet snart 2, fordi der var en, der dræbte mig. Nå ja. Ej, det var ikke så godt. Det taler vi ikke om. hvorfor... Skal vi den her vej, eller hvad? Jamen, jeg kigger bare lige... Prøv lige at se, hvor smukt. Prøv lige bare nyd udsigten, gutter. Her er smukt. Farvel. Ikke gør det! Ikke gør det! Du skal ikke skubbe mig. Det er altså ikke godt, det der voice. Prøv at høre, nu skal vi videre, og så skal vi finde... Prøv at høre, vi skal finde lille teamdrengen. Carl Emil. Carl Emil. Ja, Carl Emil. Hvordan kan du lige glemme din egen søns navn? Fordi at jeg deler ham sammen med tre eller to andre mænd. Jeg kan ikke lide mit liv, okay? Det er ikke særlig godt, det her. Hvem er den rigtige far? Det må vi jo finde ud af, når vi ser Carl Emil, om han er halv mexikaner eller halv afrikaner. Moren, hun var sådan, jeg ved ikke, hvem der er faren. Så siger det er mellem de her tre mænd. Så siger mænd, jeg prøver. Så lige mig, så tager vi også bare jer ham sammen. Ikke vælge mig at fortælle. Åh, ja, det er hyggeligt. Åh, der er bær herinde. Der er et flot træ her. Nej. Jamen hvor, altså jeg prøver, jeg har ingen idé om, skib! Hvad vi skal gøre. Hvad? Nej! Et skib! Råb om hjælp og sig, at vi skal frede Carl Emil. Håb en sten. Eller en stik. Hvor? Det kan være, der er nogen på. Det kan være, vi kan sejle væk. Det tror jeg nok godt også, vi kan. Kan vi ikke det? Det ligner kan ikke, det er crashet. Men det er ikke uden Der er en, der ligger hejer herovre, Has. Hejer? Er der hejer? Men vi kan da ikke svømme eller sejle uden Carl Emil, kan vi? Nej, det er rigtigt. Der ligger en computer. Ej, hejerne har været i gang med at have LAN. Hvad? Ha. Prøv at dreng, I skal lige vente. Jeg er åbenbart meget ikke særlig kundi-agtig. Der er lige hakker i nogle hejer. Nej, der ligger faktisk en hej. Jeg tror, jeg lavede sjov. Var det nu med en hej, hun? Hej med dig. Hej med dig. Oh, der er en skildpad, dudes. Er der skildpad? Der er flere skildpadder. Vi skal bruge den jo. Jeg har ikke meget for at drikke. Oh. Sådan der. Så kan vi lave den der vand. Nej. Ja, sådan der. Så kan vi lave den der vand. Ja, det er en skildpadde hoved. Vi skal have nogle flere. Der er flere. Vi skal ud til båden. Vi skal ud til båden. Men jeg håber lige der ikke, til. Der har jeg. Ja, det kan du da se, der er. De var døde. Der er nogen derude. Det ved jeg ikke. Okay, det er faktisk virkelig creepy, det her. Hallos? Jeg ved, hvor mange jeg kan. Nå, jeg kan ikke have flere af de der skaller. Prøv at kigge under jer. Der kommer en hej. Skynd jer op. Nej, lad være. Der ligger et blad. Det er fint. Hov, der sker noget, der er lyd. Hvor? Er det lyd? Når jeg tog den her hjert... Nej, jeg samler lyd op. Ja? Det kommer der lyd. Hey, ja. Det er Clue. Nu kommer der mere lyd. Det er Clue. Oh, missing. Det er Carl Emil. Det er Carl Emils lillebror. Nej, han var ikke så tyk. Det er tykke Torsten. Der er et billede af den her børn. Nej, ad. Dreng, tag det billede her. Der er sket noget grumt hernede. Det er eddermame ulækkert. Hvad er det for et billede? Det er der et eller andet monster. Ad. Hvad har den sådan 6 ben? Åh, jeg fandt ilt, ting.
Ja, yeah, det fandt jeg også. Airkanister. Hov, man kan gemme herovre. Jeg tror, man er i safe herude. Ah, okay. Middag er så vild. Vi skal have menneskehoved. Oh, jeg så først der, hvad det var. Oh. Gaffen er sat i. Ketchup redder maden. Og jeg kan se, der er tobaskosovs hernede. Kom, gutter. Tobaskosovs. Ej, prøv lige at sætte dig derop igen. Og så sæt dig ned. Jeg kan ikke komme op. Ej, du har ikke g-streng på, far. Ej, far. Ej. Åh, oh, der er ræb. Ej, der er ræb. Masser af det. Fik du hovedet noget af det? Jamen, jeg tror, det er sådan, at vi alle sammen kan have det sammen. Nå, nej. Andreas, jeg vil ikke gå derhen, hvis jeg var... Åh, det så jeg også lige. Hvad? Jeg bliver lige her. Vi siger ikke noget. Dreng, der er nogen derovre. Okay, men det er sådan til venstre for mig. Jeg tror, jeg er safe nok til at gå op her. Okay. Jeg tror ikke, de har set. Hvem er det, som bare har glemt skildpadde låget? Jeg kunne ikke tage det. Okay. Videre. Der ligger flere. Nej, der er, hvad hedder der, kufferter herovre. Hey, en grav her. En grav? Der er billeder. Nej. Der er et billede af dem, der havde båden. Eller båden. Ej, de er skruge. Men han er begravet her. Må jeg se billeder af dem, som havde båden? Der er engang plads til alt det her. Du står bare og leger med billederne. Nå, der er masser af billeder. Nå. Okay. Men hvor skal vi så hen, boys? Jamen, lad os gå op her og kigge. Ja, okay. Ej, jeg ved ikke hvorfor, jeg får sådan en kuldegysning lige nu. Jeg kan ikke lide. Du, jeg synes faktisk, det er meget fredeligt lige pt. Det er meget sådan stille og roligt, det er meget flot. Prøv at tænke på, hvor flot det er at... Ej, det er bare tre mænd på tur. Ja? Som finder en sø. Hvordan er I? Det er jo bade. Kan lige... Kan man drikke søen? Hvor er der noget lyser her? Jeg kan frøer, men jeg kan ikke se dem. Wow. Se, hvad jeg fik. Spyd? Ja. Spyd? Nej! Jeg er lige vild. Du fangede en fisk? Jeg er vild. Prøv lige at se, hvad jeg fik. Hvorfor kan... Oh. What? Hvorfor kan jeg ikke holde spyd? Du skal gå ind i det inventory og klikke på spyd. Jeg kan ikke engang samle den op. Nej, jeg fik en til en blå en. Prøv lige at se! Blå fisk. Can't carry any more weapons, please. Jeg har også fået et fisk. Vi skal have gold. Ja. Vi skal have fisk til aftensmad. Der er en kanin! Ej, hvor fedt, man. Ja, så kan du finde... Så kan vi putte fisk der på. Opa. Nej, din... Nej! Det mener du bare ikke! Ej, hvad? Efter ham! Efter ham! Hvor blev min... Er der et hus herovre? Ja, det ligner... Ligner der et hus derovre? What? Er det en vindmølle? Vindmølle? Ej, hey, der er kasser. Hvor? Men den er... Det ved jeg ikke. Eller de svampe der. En container? What? Kan du vide, om der er gode ting i? Det kommer fra... Hey, hvis vi har dynamit, så kan vi åbne det. Det har jeg. Det er åbent. Nå. Åh! Hvad er det? List!
Kig hernede. Jeg tror, de har fået færdigt. Shit. Ja, det har de også. Skyd! Skyd! Nej, dude! Nej! Hvad laver du? Skyd! Jo, vi kan gøre det her. En død. Kom så, høvdingen der. Sådan der, han er død. Nej, han er ikke. Vi har dem. Sådan der, nice, jeg rammer slet ikke nogen overhovedet. Jo, der, han ramte. Sådan. Oh my god, vi myrdede dem. Easy. Alle sammen. Hey, der er FedEx henne. Åh. Nej! Der er post. Hvad er det, man får ud af? Lol. Vi har ikke måttet myrde nogen. Jeg har ikke gjort noget som helst, det var ikke mig, jeg lover det, det var ikke mig. Jeg kan ikke samle nogen af dem op. Jeg kan du har nok af dem. Nå, det er circle boards. En sten. Ja. Der er masser af circle boards her. Wax. Okay, så jeg tror lige, vi dræbte en familie. Som var ude og se på containerne, det var ikke særlig godt. De bor i containerne. Var der flere circuitboards? Galt, der er mange circuitboards. Der er glas inde. Hey, der var et clue her. Clue? Jeg ved ikke, hvad det er. Okay. En eller anden liste. Kan man ødelægge dem der? Nej. En liste? Ja. Jeg tror, det er sådan en følgeseddel. Sahara, det er fra containerne. Jeg har fået et nyt våben. dum fod der. Og hvad er det her? Er det sådan nogle olieborer det herover? Ligner bare pinden, for at være helt ærlig. Gør det? Yeah, se hvad jeg kan se derovre. Ser du hvad jeg kan se? Der er flere. Der er flere dudes. Ej, prøv lige at se helt derovre. Jeg tror det er helt derovre de bor. Ja. Det tror jeg. Jeg får kuldegysninger igen nu. Jeg kan ikke have sådan noget her. Jeg hader gyserspil. Ja, det er ikke så hyggeligt indtil videre. Jo, det er gyser. Jeg skal lige have noget snack. Snacks! Snacks! Nej, du angriber mig bare. Han død! Okay. Jeg er ikke særlig god til at ramme. Du er... Jo, ramte ham lige i hovedet. Der var den der pind der. Nej, han kom efter mig! Hjælp mig, boys! Han er god til at dodge ham der. Ja. Prøv lige at se hans dodging skills. Sådan der. Nice. Hvad er det for noget ud? Tænker I på det samme som jeg tænker? Hvad tænker du på? Vi skal derover. Ikke svøm. Christian, der hejer. Kan vi ikke gå rundt? Det er rigtigt. Vi skal have lavet en tømmerflåde. Det kan man lave. Skal vi se. Det koster... En small raft. Hvor er det der? Nå, der. Small raft der. Kun 7 logs. Det er ikke særlig dyr. Nej. Det tror jeg godt, vi kan. Vi kan lave en houseboat. Sådan der. Okay, der mangler kun de 3 ræb, og så 7 logs. Damn. Det ligner ikke, der er nogen hjemme. Hallo? Hvad er du hjemme? Der kom bare for at låne smør. Ej, der er smør. Okay. Jeg tror ikke, der er noget smør. Men der er ræb, som vi skal bruge. Jeg tror, vi har nok ræb. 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 Har du ikke den slags ræb, vi skal have? Så. Okay, lad os lige fælde nogle træer, og så bygge den der tømmerflåde der. Ja, så har vi lige snart lavet sådan en tømmerhans der. En tømmerhans. Ja, man kan ikke løbe så langt med dem her. Okay. Har du sticks og blade? Nej, har du sticks? Hvor mange sticks har du? Jeg har ingen sticks. Okay, vi skal lige finde nogle sticks. Vi kan jo ikke alle sammen være derinde. Du er bare... Jo! Selvfølgelig kan vi det. Jeg synes ikke, vi skal ikke skippe natten. Jeg synes, vi skal overleve den.
Okay. Som rigtige mænd. Hardcore. Okay. Jamen, rigtige fædre. Ej, prøv lige at se det bjerg der, det ser virkelig uhyggeligt ud. Jeg kan bare ikke se en skid på natten her. Nu er jeg frem med lighteren. Nå. Ja, det hjælper jo i baggrunden. Sådan der. Ja, nu kan jeg se, nu kan jeg se bjerget. Det er en kraftig lighter. Ja. Raw small meat, okay. Se sådan der. Bare smid penge på bålet. Åh oh, ja. Der er en papegøje der. Skyder du den? Yep. Ej! Bird's eye! Ej. Nu kan vi lige få noget papegøjekød her. Okay, sådan der. Nu ser raften færdig ud. Så er vi klar. Nej! Åh! Oh. Man skal ikke begge sig skubber med. Hvem styrer? Nej, forkert vej! Jamen, vi skal skubbes ud. Okay, jeg skubber. Jeg er med. Ja. Det er det meget hyggeligt, når der er så mørkt. Hvis der er noget, jeg ikke kan lide, så er det vand. Og så nej! Oh. Okay. Hvorfor har jeg så svært ved at være med på? Vent, nej, stop, jeg falder af. Nej. Jeg har vejrbål også. Jeg kan ikke kan komme op? Du? Jo, sådan der. Okay. Jeg er med. Okay, det var lidt bedre. Nej, det er hyggeligt, det her. Nej, jeg glemte mit æren derovre. Skidt pyt. Pablo Escobar, han har en lighter. Hvorfor er det? Hvad? Hvorfor ligger der ben her? Det fylder. Ja. Hvorfor har du taget styrdessens sko på? Og det er du også. Jeg mister liv lige nu. Mister du liv? Det er fordi, det er for koldt. For koldt? Jeg smider lige lidt penge på bålet. Der er jamen, jeg står ikke ved bålet. Nå, det er fordi, det er fordi, det er nat, så det er koldt. I kan tage noget mad. Det der ligger sgu da kun ben og sådan noget. Nu skal du ikke være kræsen. Jeg gider ikke spise ben. Okay. Jeg spiser lige ben. Nå, det var helt fint, det ben. Du fik et godt ben. Jeg fik et godt ben, ja. Spare rib ben. Okay, så nu er vi over på den anden side, boys. Hvad sker der så? Hvad skal vi så? Vi skal overleve. Vi skal ind her. Nej. Og jeg skal lige have varmen her. Ej, der er ild i dig! Hvad? Der er ild i dig! Ude i vandet! Der er ild i dig! Ude i vandet! Sådan der. Hvad? What? Det lagde jeg ikke lige mærke til. Okay. Jamen, vent lige lidt. Jeg tror, jeg har en idé. Burde man ikke kunne lave en stick sammen med cloth? Jo, jeg er jo genial. Jeg har ingen stik. Prøv at læse her, boys. Jo da. Prøv at læse det der. Hvordan? Har du nogle sticks? Nej, jeg har ikke flere. Jeg har kun en. Jep, så er der så fører vi an. Jeps, er sti afsted. Hvor skal vi hen? Var der ikke de her kæmpe... Jo, herover. Der er der lige en lige foran os. Der er der også. Vi kom der. Det er så meget svært at se. Jeg kan ikke se en skid i den her mørke. Kan man gå op? Ja, hop. Det ved jeg ikke. Hvad? Hvordan kom vi derop? Hallo derop? Hallo! Hej! Jeg står hernede. Ej, jeg er infected. Nej, jeg skal se om jeg er infected. Hvad betyder det? Det er fordi min bar nede i højre side, den lyser lilla. Nå, det gør min det også. Men jeg tror, det er fordi, vi fryser. Nå, jeg fryser. Jeg fryser meget. You're cold and wet. Build a fire to get dry. Yes. Vi skal have fire prompte. Der er et fire hernede. Ja. Nå, er det det? Nej, der er det også. Altså, de er afsted. Vi fryser ihjel. Se, det er derfor, man skal sove. Nej. Og man ikke skal fryse. Det er ikke hardcore.
Sådan der. Sådan der. Okay. Men vi kan jo ikke bare blive siddende her. Nej, jeg synes bare, vi skal gå. Men så fryser vi ihjel. Ja, ja. Vi laver bare et bål på vejen. Vi er tre stærke vikinger. Hvis du nu løber hurtigt, så får du varmen. Har din mor ikke altid sagt det? Nej, den siger kold igen. Og der er lidt stort herinde. Var det bare det samme, eller hvad? Ja, jeg tror. Jeg kan ikke se noget som helst. Nope. Hvordan får jeg den der væk? I er der fakler. Upgrade stick, combine, cloth, combine. Sådan der. Oh, sådan der. Okay, nu kommer jeg. Kom, kom, kom. Sådan der. Hjælper det? Det hjælper slet ikke at bygge sådan en der What? Ting. Ej, der er en her, der er en her, der er en her. Ej, nej, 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 nej. Ej, nej, nej, der er to, der er tre, der er tre. Der er mange. Kom her, kom tilbage. Hvis I slår med ilden, kan I ikke slå med ilden på dem? Jeg ramte ham lige i hovedet. En død. Se, der er ild i dem. Min ild er gået ud. Ja, min ild er gået ud. Pas på, der kommer ingen til siden. Jeg har den, jeg har den. Den er død. Jeg tog hans tænder, den er gået. Jeg er ved at fryse ihjel. Det er godt. Jeg skal bygge bål. Der er hejer. Men jeg har ikke nogen sticks. Det er ikke godt det her. Kan vi ikke bare gå herop? Fryser vi så også? Ej, hvad? What? Hvad er der? Hvor kommer jeg op? Kan I også se det? Eller er det kun mit spil der? Nej, det... Hvad er det? Der foregår noget dystre herovre. Vi har fundet den levende bænk. Den næste clue. Hvordan var det? Jeg er bare lige ved at dø her. Giv mig lige et sekund. Må jeg se. Hvor er det henne? Kan du, vi lige fundet? Så. Hvad har I fundet? Kom op og kig. Nej, nej! Hvor er du galt i skrivelsesbænken? Oh my god. What? Wow. Så ødelagde du bare sjoven, hva'? Den er stadig gang, den er mit skam. Ja, den er også for min. Ja, ikke her. Var det bare det, hvad der var i her? Det er nogle mærkelige hytter, det her. Det er meget mærkeligt, ja. Jeg tror, det her, det var slut på anden episode af Find Lille Timmy. Eller Carl Emil, som egentlig kalder ham. Men hvis du kunne lide det, jeg laver, så tryk like, subscribe. Og der er selvfølgelig et link nede i beskrivelsen til Funnocks YouTube-kanal, fordi vi laver en duo-series her. Så hit it up, and see you next time. Hey! Han kommer efter mig! Han kommer efter mig! Åh! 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 Shit, shit, løb, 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 løb! Det kan I ikke se det her. Er det en krokodil? Det er en krokodil! Stand bag dig, stand bag dig! Hvad er stadig det gik? Nu er det mig, der kolder revet. Nej, det var hurtigt på. Bare gør 7 af i anden. Find mad. Ja, mad. Der er mad på bålet.